Hvem opdager det? Vi er lige på en møde der. Ud og skyde din kamp. Jamen, Er der nogen rækkefølge, hvor vi skal tage ud? pølser, sodavand og kakao. Skal man spise alt? Ja. Det skal være alle pølser, hele sodavand og begge glas kakao. Men jeg tager ned fra 5, og så er det bare på. 5, 4, 3, 2, 1, go! Så vil jeg godt hæppe på dem. Go, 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 go! Og spisepølse, spisepølse. Du kan først drikke kakaoen til sidst. Spis alle pølser. Kom nu! Det er godt, du hurtigt det der. Du skal ned. Der er en fed præmie til vinderen. Go, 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 go! Kom nu, spis de pølser! Det er fandme sløvt, det der. Hyggespisning. Kom nu, tømmer på! Kom nu, Thomas, han skal ikke have sejr, så nemt. Ja, fuck det her. I'm going in. Kraftedme, hva'? Kom nu, ven, kom
Nej, skal vinderne ikke have en stor hånd? Tak for det. Hvad har vinderen vundet? Yes! I gik glip af 3 halvandet cola og så en stand til en bærbar. Men den tager jeg. Du var tilmeldt dig sgu ikke. Jeg er ondt, det samme som jeg er hurtigere. Ja, men du var ikke tilmeldt. Du er ikke færdig nu. Du lukker bare. Så må du gerne ud.